Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og velkommen til Læselyst, programmet for dem, der interesserer sig for bøger. I dag har jeg fået besøg af Martin Minka Jensen, som er kulturformidler på Randers Bibliotek. Velkommen til, Martin. Tak. Og hvad laver en kulturformidler på Randers Bibliotek? Puha. Jamen, hvad laver en kulturformidler? Det er både bibliotekarisk arbejde i sådan en klassisk forstand, altså mig, du møder nede i udlånet, når du skal have en god boganbefaling, eller skal have hjælp til lige at finde en bog om 2. verdenskrig eller et eller andet givet emne. Så er det også noget med at arbejde med arrangementer, formidle på forskellige muligheder eller på forskellige måder, og det er både gennem skriftlig kommunikation, men også mundtlig. Det kan være nogle arrangementer, hvor vi har gæster udefra, hvor man er vært. Det kan også være, at vi selv holder bogcaféer, hvor vi anbefaler bøger. Men det kan også være undervisning, kurser osv. Det er efterhånden. Biblioteket er efterhånden rigtig, rigtig mange ting, ud over de bøger, der er nede i udlånet. Ja, det der med arrangementer, altså, som låner. Ja, selvfølgelig er faktisk, der er begyndt at ske mere og mere omkring arrangementssiden, end der gjorde i gamle dage, hvis jeg bruger det udtryk. Det er korrekt. Altså, man kan sige, der er mange, der gerne vil bruge det der udtryk med, at nu er det ikke kun et bibliotek, nu er det også et kulturhus. Nu har det bibliotek i Randers, det er jo altid ligget i kulturhuset i Randers siden 60'erne. Men der er kommet mere fokus på det med, at vi skal tilbyde folk en mere oplevelse. Vi vil selvfølgelig stadig gerne have, at folk læser en masse gode bøger, bliver klogere på en masse forskellige emner, samfundsfag, historie, you name it, fluefiskeri, hvis det skulle være. Men vi vil også gerne have, at folk de har et mødested, hvor de kan snakke med hinanden, vidensdele, men de kan også få en god aften med et eller andet emne, nogle gode oplægsholdere, og blive beriget på den måde, komme hjem og have oplevet noget både, han har sagt, noget, der giver noget til hjernen, men også til hjertet. Så det fylder mere og mere. Det gør det. Findes der begrænsninger på, hvad et bibliotek kan og må? Ja, altså vi har jo i bund og grund en ældgammel lov, han har sagt, biblioteksloven, som forpligter os til nogle ting. Men ellers så er vi jo meget frit stillet, og jeg synes jo også, det er værd at fremhæve, at i Randers, der har vi meget vide rammer. Vi eksperimenterer med mange forskellige ting. Der har været fokus på Star Wars, Randersen By i Galaxen. Der er fokus på Filmfestival, Copenhagen Docs har vi haft. Mange, mange forskellige emner. Selvfølgelig så må kardinalpunktet vel være læring og det der mere kulturelle berigelse. Altså, der er jo nogen, der har snakket om i pressen, om man skulle til at låne værktøj ud og så videre. Det mener jeg bestemt ikke. Vi skal, altså, vi skal fokusere på læringen og på dannelsen og på viden. Så det synes jeg ligesom skal være omdrejningspunktet. Så kan det jo godt være forskellige emner, der tages op. Og hvad fik dig selv til at vælge biblioteksbranchen, da du skulle tage et valg, da du var yngre? Jamen det var lidt, det var lidt en tilfældighed, vil jeg sige. Under min kandidatstudie, der var jeg i praktik, eller jeg skulle i praktik. Og jeg tænkte, jeg havde oprindeligt tænkt, at jeg skulle være gymnasielærer, men det kom jeg lidt fra igen. Men jeg ville gerne noget med formidling, og jeg ville gerne noget, hvor der var mange muligheder. Det skulle ikke kun være ét specialiseret emne. Der må godt være mange ting, og så skulle det være noget med kultur. Og så tænkte jeg, biblioteket. Jeg boede i byen. Det kunne være fedt at prøve at komme praktik et sted i Randers. Og det kunne være fedt at komme i praktik et sted, hvor der var mange målgrupper. Og det, så gik jeg ned og bankede på nede på Randers Bibliotek. Og så endte jeg med at få en praktikplads der. Jeg var der lidt over 4 måneder. Og så ja, så blev jeg hængende, så at sige. Så fik jeg et studiejob under min specialeskrivning. Og da jeg blev færdig med kandidaten, så fik jeg et vikariat, og senere så fik jeg en fastansættelse. Så jeg kom snigende ind af bagvejen, så at sige. Men fandt ud af, at den her formidling, den her mere folkelige formidling og brede formidling, den er super interessant. Fordi det sætter mig på prøve. Jeg kan godt have en masse viden om nogle ting, men hvordan får jeg den sat i spil, væk til live, så at sige. Og den der længsel efter at vide mere, som jeg går ud fra dig et eller andet sted bunden i, er det noget, du altid har haft i dig fra ungdomsårene og barndomsårene? Ja, det er noget. Jeg kommer ikke fra et hjem med bøger, eller hvor der er blevet læst særlig meget. Det gør jeg ikke.
Men bedsteforældrenes historier om gamle dage, så at sige, de vagt noget interesse i mig, og så skulle jeg jo undersøge lidt om, hvad det var for noget, de snakkede om. Så det, min nysgerrighed, den bragte mig hurtigt til historiebøgerne på skolebiblioteket. Og da jeg havde endevendt dem, så var det jo tid til at komme ned på hovedbiblioteket. Og så fik de også en tur. Og senere hen, så kan man sige, så kom skønlitteraturen faktisk. Så jeg startede faktisk ud med faglitteraturen. Men så lige pludselig, så var det der med, han har sagt, fantasien og dem folk, der havde digtet over nogle perioder og sådan noget, det skulle jeg også undersøge lidt. Så jo, jeg har altid haft en stor nysgerrighed på ting, vil jeg sige. Jeg lapper det i mig, så at sige. Og det minder mig lidt om vores tidligere statsminister, Anker Jørgensen, som jo var elsket at læse bøger. Han kom ikke fra et litterært hjem, men han elskede at læse bøger, og faktisk så var han jo vild med fagbøger i sin unge år, og historiebøger, fordi han følte, han kunne lære noget. Ja. Men så fandt han jo ud af, at de skønlitterære bøger, de var for det første lidt mere spændende, og de lærte ham så samtidig også noget. Er det lidt det også, du er, hvor du siger, det har været skønt at læse masser af faglitteratur, men faktisk så rummer de skønlitterære altså også ting, der giver noget til ens viden? Jamen, helt sikkert. Altså, jeg synes jo, du kan godt lære meget om fakta, perioder og så videre. Det skal man dykke ned i faglitteraturen for at finde ud af. Men der, hvor du skal berige det, så at sige, det er med skønlitteraturen. For det kan nogle gange give dig den ekstra dimension. Det kan give dig, du kan komme ind i hovedet på de mennesker, som er en del af historien. Psykologisk, tænkemåder og... Men også, altså det kan vække nogle andre ting i en. Empati, forståelse. Det knap, hvis man skal sige det sådan, så sliber det kanterne af på en eller anden façon, og gør dig et mere vidende og søgende menneske. Det synes jeg godt, man kan rave så højt og sige, at skønlitteraturen er med til at gøre, ja. Og da du selv kom ind på biblioteket, så var der vel også noget pligtlæsning lige pludselig, frem for blot at læse det, som man umiddelbart selv fandt mest spændende. Jo, det er helt sikkert. Altså, jeg har da nogle særlige interesser, som jeg måske ikke lige får lov til at dyrke allermest, når jeg skal holde bogcafé og sådan noget. Og når det kommer til bøger og til emner, så er der nogle ting, jeg må tage hjem i privaten og bruge mere tid på der, fordi trods alt, det skal henvende sig til nogle flere mennesker end bare en lille gruppe. Så jo, men det er nogle gange en udfordring, en positiv udfordring, fordi det gør også, at jeg bliver nødt til at sætte mig i andre sted og sætte mig ind i bredt. Hvad er det, der rører netop dig som læser? Hvor mange bøger skal man egentlig læse, når man er ansat på et bibliotek i løbet af et år? Findes der en regel for det? Nej, det gør der ikke. Og jeg kan sige så meget, at der er også nogle af mine kolleger, de lytter kun til bøger. Dem lytter de så til gengæld mange af. Men nej, der er ikke noget krav. Altså, det er der selvfølgelig ikke. Men også fordi, der er også forskel på, hvad man laver på biblioteket. Nogle de sidder mere sådan... bagved i maskinrummet og laver søgninger og jeg vil sige, nogle af de ting skaffe materialer og sådan noget. Og så er der nogen, som bruger mere tid på at skal formidle, hvad det er for nogle bøger, man kan finde på hylderne. Så der er jo stor forskel, men der er også forskel på folks både tid, men også appetit på litteratur. Selvom vi alle sammen jo selvfølgelig er glade for at formidle den gode litteratur. Men nej, det er der ikke noget krav. Og nu sagde du det her med at lytte, og det er jo netop gået hen og blevet ind. I gamle dage, der var det jo folk med læsevanskeligheder, der ofte lyttede til bøgerne. Ja. Men i dag, der er det jo alle, fordi det er så dejligt lidt at tage en lyttebog med i bilen eller på farten, eller i det hele taget, når man er i gang med havearbejdet. Tyrer du også til lydbøger engang imellem? Nej, det gør jeg ikke. Det er måske lidt gammeldags, selvom jeg kan godt forstå det. Og havde jeg nu haft en bil og meget pendlertid, så kunne det også godt være. Men nej, jeg kaster mig over en gammeldags papirbog. Så der er jeg ikke hoppet med på bølgen endnu. Og hvad er det, det giver for dig at sidde med en papirbog frem for en iPad eller at sidde med en lydbog? Hvad føler du, der er en forskel? Ja, det gør jeg. Altså, i bund og grund, så er det historien, det indholdet, der er væsentligt. Det synes jeg selvfølgelig er værd at fremhæve. Men papirbogen, den giver mig måske den ro, den fordybelse,
pausen i hverdagen, hektisk. Man sidder tit og ofte og arbejder ved computeren, og så er der e-mails, der popper op, og der er Facebook-notitser, og telefonen ringer, og alt muligt. Og der er ikke noget, der popper op med papirbogen. Altså, den åbner du og lukker du, når du ikke gider mere. Altså, den er helt analog. Og det giver mig en god pause i en ellers travl hverdag, som jeg tror er meget sund også. Mm. Og lige få øjnene væk fra de her skærme, som vi har en tendens til at kigge på størstedelen af tiden. Ja. Det lyder ganske fornuftigt. Og det er jo altså også papirbøger, du har valgt at tage med til os her i dag. Ja. Du har fået læst en del af dem, håber jeg. Ja. Og endda flere end dem her, jo ved jeg, for vi har haft snakket omkring mange bøger, så det må være derinde at fortælle videre om en anden god gang. Men hvilken bog har du valgt at lægge ud med her i dag? Jamen, jeg har jo, da jeg skulle forberede mig på det her, så var det jo desværre lidt at vælge fra, fordi der var så mange bøger, man gerne ville fortælle om. Og så var der en af mine kolleger, der sagde, Martin, måske du skal lægge dig fast på et tema. Og det kunne jeg jo egentlig kun give vedkommende ret i. Så jeg har valgt et lidt, måske knap så muntert tema. Lidt, vi kan kalde det barske bøger. Med en enkelt undtagelse, en enkelt joker, men den kommer vi til. Ellers så har jeg tænkt mig at lægge ud med Michael Niemis At koge bjørn. En bog, der kom sidste år, og mange vil måske have læst eller hørt om en af hans tidligere bøger, en der hedder Populær musik fra Vitola. En meget mundt og meget sjov og fantasifuld bog, som også senere blev filmatiseret. Nu har han så kastet sig over en historisk roman, vel sagtens, en historisk krimi. Du kan ikke finde den nede på krimihylden, men der er krimielementer. Det er en barsk bog, fordi den tager tilbage til en fattig egn op ved grænsen til Finland, op i Nordsverige. Og der sker nogle mord. Der er en virkelig person, Listadius, en svensk præst, vækkelsespræst, med sådan en særlig religiøs bevægelse, der fokuserede meget på de fattige og på almuen, der fandtes i midten af 1800-tallet, eller tog derop og blev præst. Han er hovedpersonen i bogen, men resten er så opdigtet. Så med udgangspunkt i en virkelig person, så har man så har Michael Niemi skrevet en bog. Det er ham præsten, han har taget en samerdreng til sig. Jeg ved ikke, om jeg udtaler navnet rigtigt, men Pajala, som er blevet efterladt. Og han skal ligesom oplæres i at man lærer at læse og blive en dannet ung mand, og det er simpelthen præstens indgangsvinkel til rigdom, så at sige, at løfte almuen op. Det er, at de skal lære at læse. Der er jo nærmest kun analfabeter på egnen der. Så er Listadius, han er lidt sådan en rationel mand, videnskabsmand. Og det får han jo lige pludselig sat i spil, fordi der sker nogle mord. Der dukker nogle lige op, og præsten er jo en tillidsfuld person, som folk kommer til, og religionen er tæt forbundet med folk. Så han får en rolle i det her. Han agerer lidt detektiv. Og der er han jo lidt oppe imod øvrigheden. Det er nogle velhavende svenske, eller sydsvenske embedsmænd, der er kommet til Nordsverige. Og de vil egentlig helst bare drikke og spise sig med det, og så er de egentlig lidt ligeglade med almuen. Så de affærdiger det hele, men Listadius, han går videnskabeligt til værk, så at sige, med fingeraftryk og med fodspor og så videre, og så samtidig så med, at han har det her efterforskningsarbejde, så kører han også sådan lidt oplæring af den unge Pajala. Og det bliver lidt sådan et godt team, fordi Pajalas historie, men også hans tilgang til tingene, er lidt mere spontan. Så det giver sådan et godt makkerpar. Der er lidt Sherlock Holmes over det, og Dr. Watson. Og den er barsk, fordi det er jo fattige mennesker, og det er nogle barske, brutale mord, der foregår. Og det er jo ikke lutter lavkage for de mennesker her. Deres daglige liv er fyldt med fattigdom.
Så du får også samtidig med, at du har den her krimi-fortælling. Hvad er det? Hvem har gjort det? Hvad er der sket? Så får du også noget at vide om befolkningen i det her område på det her tidspunkt. Og tiden der, og det var omkring 1860'erne? 1850'erne, ja. 50'erne, ja. Så det er altså også en slags historisk roman, hvis man skal... Det er det. Altså, den giver jo et godt indblik i den her religiøse vækkelse. For rent faktisk på det her tidspunkt, så var kirken delt op i to. Fordi der var nogen, der tilhørte den her vækkelsesbevægelse, og så var der den almindelige svenske folkekirke, så at sige. Men det viser jo også, hvor stor en betydning, som kirken havde på det her tidspunkt. Fordi de var de eneste, der kunne læse og skrive. Så de havde en ufattelig magt, men også jo en stor tillid, som de kunne bruge til det gode eller til det onde. Så for at sammenligne den med noget, kan man måske sammenligne den med den mere velkendte Rusens Navn af Umberto Eco. Ja, lige præcis. Hvor den her munk og hans lærling, så at sige, de tager til det her kloster og skal opklare nogle forbrydelser. Og det er lidt den samme, det der parløb, det der makkerskab, midt i alt det her overtro og fattigdom, så bruger de deres fornuft til at finde ud af, hvem har gjort det her. Ja. Umberto Eco var jo en stor bestseller dengang, at den kom frem, altså Rusens Navn. Mm. Men var også kendt som en lidt sværere bog at læse, ja. Altså det var ikke en letlæst krimi. Er det også tilfældet her? Jeg synes ikke, den er svær at læse. Umberto Eco, han var jo bibliofil, og nærmest, jeg mener, han var middelalderforsker også. Så han var jo måske lidt mere, hvad man kalder, højlitterær, for at bruge sådan et udtryk. Den der, den er skrevet i et godt og flydende sprog, og den har nogle forskellige passager, hvor den prøver at løfte op i helikopterperspektiv. Så går den væk fra at følge Lestadius eller Payala, og ligesom ser det hele ovenfra, og det synes jeg er med til at berige den, og det gør den ikke knudret eller noget. Jeg var fastholdt fra side 1 og så til at være færdig, fordi den har et godt sprog, men den har også en spændingskurve, som er god, og som er jævnt fordelt, for at sige det sådan. Ja. Og der besvarer næsten min næste spørgsmål, for nogle gange har man jo de her krimier, som egentlig ikke er krimier og historiske romaner, hvor man måske skal et godt stykke ind i bogen, før man egentlig bliver fanget, men det er altså ikke tilfældet her. Nej, det er der ikke, og hvis man kan, og det kan Michael Niemi, han kan lave billeder med sproget. Du får også en fornemmelse af den her fattigdom og det her liv, altså i markarbejdet og man vil sige, de her, der er afholdsballer og sådan noget. Han formår med et godt sprog at skabe nogle billeder for læseren, som gør en interesseret, så at sige. Også selvom der måske ikke lige sker noget super interessant lige på den side. Og er den autentisk? Altså forstået på den måde, har han lavet en god research for tiden dengang? Det har han. Altså han er jo selv op fra den egen, og hans tidligere bog, som jeg nævnte, Populærmusik fra Vitola, tager også udgangspunkt i det område. Så han har en stor forståelse, en stor indsigt i den her kultur, Laplands kultur, samerkulturen heroppe, hvor at der er et samsurium af svensk og finsk, og de her svensk-finske mennesker er ikke altid så velanset i resten af Sverige. De er sådan lidt mere primitive, fordi de er afsondret deroppe. Så han har en stor indsigt i sådan, når man siger, kulturlivet på det her tidspunkt, og deres væremåde. Befolkningens væremåde, ja. Og hvad er den væsentligste årsag til, at du vælger at sige, at det her er en af de bøger, som jeg i hvert fald kan anbefale, at man tager ned og låner på biblioteket? Hvad er det, der tiltalte dig mest ved bogen, da du havde læst? Jamen det er, at den forener nogle af mine yndlingsemner, så at sige. Det der med nogle kulturelle skildringer, men også med den historiske roman, hvor man kommer ind i en anden tid. Og så kan jeg godt lide, jeg er ikke en stor læser af krimi, men jeg kan godt lide den her interessante søgen efter at opklare, hvad det, der er sket. Og så kan jeg godt, den sidste ting, som vel nok egentlig er det, der fik mig sådan helt op at ringe over den, det er, at den har det her aspekt også af overtro i den her tid,
hvor det religiøse og som sagt fattigdommen fylder meget, der er altså grobund for stor overtro. Så der er måske nogen, der tror, at det ikke er mennesker, der har slået ihjel, men der vil jeg ikke sige for meget. Der skal være noget at læse, når man har været på Lunden. Ja. Og det er jo altså udseendemæssigt, så er der ikke lige noget, der taler til en om, at det her det skulle være en krimi. Mm. Er han en bestsellerforfatter, eller er det sådan en bog, der er meget udlånt, eller er det sådan en, der er blandt de smalle titler, der ikke udlånes så ofte? Den har et godt udlån, og han var bestsellerforfatter med hans populære musik i Vitula, som jo også senere blev filmatiseret. Den er virkelig, den har virkelig taget den litterære verden med storm dengang. Og hvis man skal vælge, så er den måske også hans hovedværk, men det her det er en helt anden bog, så det er lidt som at sammenligne pære og æbler. Det er sådan en bog, alle kan være med ind over. Man behøver ikke at være den rendyrkede krimilæser. Man behøver selv ikke at være rendyrket fan af historiske romaner. Den har lidt af det hele, og så netop det der gode beskrivende sprog, som jeg synes er vigtigt i en bog. Altså tager læseren ved hånden og giver en god fortælling. Fordi grundlæggende det er en god og spændende fortælling. Og hvis jeg skal låne den, nu snakker vi lidt omkring papirbøger før, kontra iPad og tablets og lyttebøger, lydbøger. Findes den i alle former, hvis der er nogen, der siger, den er godt nok tyk, det er nok bedre at lytte til den? Ja, det gør den. Den fås også som lydbog, jo. Ja. Fantastisk. Jamen, det kan være, at jeg selv skulle tage at læse den. Jeg behøver ikke at tvivle på, at det ikke er en kogebog, selvom der står et kogebjørn. Og har du andre spændende bøger med til os, Martin? Ja. Vi kører lidt op i tiden, så at sige, men noget barskt stadigvæk. Her er vi så i Østtyskland, omkring det, der hedder De Vente, altså forandringen der, hvor muren faldt i 89, og så senere så kollapsede jo Sovjetunionen også i 91. Den her, følger nogle unge teenagere i den her periode omkring slut 80'erne, hvor der sker noget i Østtyskland, det der er. De er rodløse. Det er en gruppe venner på en 5-6 stykker. De er meget rodløse og kommer fra nogle dårlige hjem. De bliver jo opdraget i bedste DDR-stil med pionerer og ungdomsforbund og meget sådan det her disciplinære samfund. Men på hjemmefronten, der halter det altså med kærligheden og med disciplinen. Og nogle gange måske også, så får de for meget disciplin. Det bliver sådan en fortælling om de her unge menneskers liv ud i forskellige former for armod. De vælger nogle forskellige veje, som er lidt forskellige fra hinanden, men så alligevel meget ens, fordi det er lidt en fortabelseshistorie. Det, uden at sige for meget, så kan man godt sige, at det går dem ikke godt i den her bog. Det er misbrug, det er alkohol, det er stoffer, det er kriminalitet, det er ungdomsfængsler og til sidst rigtige fængsler. Men det, der gør den her interessant, det er det her venskab, de har. At på trods af alle deres frygtelige oplevelser, så har de et stærkt venskab, som de dyrker. En loyalitet over for hinanden, som er spændende beskrevet. Og så samtidig med det, så får man indblik i en tid, hvor tingene var under rivende forandring. Og man kan sige, da de to tyske stater, så at sige, blev lagt sammen, så var der måske nogen, der blev tabt lidt i svinget i den fattige del af Østtyskland. Så det er også lidt en historisk fortælling igen omkring en kultur, som døde ud, og der var nogen, der blev tabt på gulvet i, man siger, nu skulle hele Tyskland løftes, og fremskridtet og man siger, oplysningen havde sejret. Og det var jo rigtig godt, men det her det er jo nogle personlige fortællinger, hvor man måske kunne have sagt, de skulle nok have haft noget mere hjælp. Og vi følger dem altså både før og efter murens fald? Ja, det gør man. Man følger den sådan de spæde skridt ind i små kriminalitet som unge mennesker, og så op i deres gennem deres ungdomsliv.
Så det er egentlig en periode på et par år, man følger dem. Og den har ikke, bogen har ikke som sådan noget sådan decideret plot, andet end at du følger deres tilværelse. Og hovedpersonen, som er den bærende i fortællingen, der må man sige, plottet for ham, det er, at han står lidt og vipper, om han skal tage den ene vej eller den anden vej. Han er sådan lidt mere eftertænksom end de andre, så at sige. Forfatteren, er han selv vokset op i Østtyskland? Ja, det er han, ja. Og han fik meget positiv omtale for den her bog, fordi den var med til at belyse netop det her med, der var mange, som blev tabt på gulvet i den her sammenlægning i Tyskland. Blev arbejdsløse, forfald til alkoholisme og misbrug og kriminalitet. Unge mennesker, som var blevet opdraget med, at de havde den lysende fremtid for sig. Og det havde de slet ikke. Så det er en meget menneskelig fortælling med nogen, der træffer de ultimative valg. Altså, det er jo også nogle grælde valg. De er jo ikke Guds bedste børn, for at sige det lige ud. Men... Og var det både før og efter morens fald, at de ikke var Guds bedste børn? Ja, men det blev værre, så at sige, i trit med, at forældrene også blev mere og mere rodløse. Og det smitter af på børnene. Der er mange, der sikkert har mistet deres identitet i forbindelse med morens fald. Det var altså ikke lykkeligt alt sammen. Nej, det er det. Og det er sådan noget, jeg synes, man oplever, at det er en fortælling om nogle triste skæbner. Men det er også en fortælling om, hvor meget samfundet og meget identitet det betyder for ens liv. Og hvor meget de mennesker, man omgås, de betyder. Så folk, der ikke har haft det super godt, de har måske også en større chance for at træffe nogle dårligere valg. Så det er også en bog, jeg synes, giver noget indsigt og noget empati. Og det er jo netop det, vi snakkede om, som skønlitteratur kan være med til at give. Og det giver den her bog. Og så er den bare knaldgodt skrevet. Altså. Så det er måske den primære årsag til også at tage fat på at læse ja. Bogen. For hvem er det, den henvender sig til her? Er det folk, der kan huske murens fald og tiden, hvordan den var dengang, altså den ældre generation? Eller er der også noget, der kan fænge yngre mennesker? Her taler jeg i 25-30 års alderen, naturligvis. Ja, det er helt klart. Altså, den henvender sig til de to målgrupper, du nævner der, men jeg kunne jo håbe på, at der var flere yngre mennesker, der også kunne have lyst til at prøve kræfter med den her. Fordi det er en fortælling om rodløshed og identitetssøgen og sådan noget. Og det behøves man jo ikke, det behøves ikke at være lige så ekstrem grad, men vi kan jo alle nok have brug for i vores skabende år, så at sige, at få noget indsigt og noget viden om andres valg og skæbner. Martin, jeg kunne lytte meget mere til det, du har fortalt. Jeg synes, du er vanvittigt god til at fortælle omkring de her bøger, som får lyst til at tage fat på dem og selv læse dem. Men vi har ikke mere tid. Vores halve time er gået frygtelig stærkt. Så hvad siger du til, at jeg inviterer dig ind her i et program til at fortælle videre? Meget gerne. Du siger bare til. Og dermed er jeg nået frem til vejs ende af Læselyst i denne her uge. Jeg vil gerne sige tak, fordi I valgte at kigge med. Og jeg håber, at Martin har kunnet inspirere jer til at læse lidt mere. Tak fordi I kiggede med.